I år er det 300 år siden, at et dansktalende teater for første gang slog dørene op. Udstillingen Køn på scenen, Teater til tiden, markerer dette jubilæum. Udstillingen Køn på scenen, Teater til tiden, den handler om, hvordan køn igennem 300 års teaterhistorie er blevet portrætteret, er blevet udtrykt, spillet, formet og omformet på scenen på danske teatre. På Aarhus Teater er vi enormt glade for, at vi har kunne lave den her udstilling sammen med Museet Køn, og jo også i samarbejde med Teatermuseet i Hofteateret i København, fordi det er så vigtigt at vise noget om teaterhistorien, som jo faktisk ellers er svært at vise. Udstillingen Køn på scenen, Teater til tiden, den skal man komme ind på Køn og se, hvis man er rigtig interesseret i emnefeltet køn, og hvis man rigtig gerne vil vide noget mere om teaterets kulturhistorie. For udstillingen her, den får faktisk de to ting koblet. Og på Museet Køn, der er vi jo rigtig interesseret i hverdagslivet, og hvordan idéer om køn er blevet skabt i vores samfund. Og det er de jo blandt andet blevet på scenen og vores kultur. Vores kulturprodukter, når man har siddet i teateret og set et skuespil, så er der jo foregået en masse på scenen, som på mange måder også handler om køn. Historiker og arkivar Marianne Philipsen fra Aarhus Teater fortæller her om genstande på udstillingen. Den politiske kandestøbe var den forestilling, som Dansk Teater i og for sig blev født med tilbage i 1722. Og det er selvfølgelig Holbergs Den politiske kandestøbe, men den her udgave, det er fra Aarhus Teater fra 1909. Her har vi noget helt moderne, og det er tre forestillinger af Nanna Cecilie Bang, som i øvrigt lige er blevet Reumert nomineret som vores dramatiker, som vi fortæller om her, og det er helt moderne teater. Til alle, der har set Rasmus Montanus på Aarhus Teater i Lolliges bearbejdelse, I vil kunne kende Andreas Jebro. Det er hans kostyme, der står her i øjeblikket. Rasmus Montanus var Aarhus Teaters åbningsforestilling i 1900 og er siden blevet vores signaturforestilling. Her Aarhus Teaters store patriark, nemlig Axel Erhardsen, i rollen som patriarken Gamle Levin i klassikeren Inden for Murene. Her Holger Bloms kjole, som er syet til Ingeborg Brams, da hun skulle spille Nora i Ibsens Et dukkehjem på Aarhus Teater. Man kan se hende her på billedet. Her den absolute perle, i hvert fald i min verden, det er fru Heibergs, Johan Louise Heibergs sminkebord fra hendes garderobe på Det Kongelige Teater, hvor det stod fra 1830'erne og indtil hun stoppede som skuespiller i 1864, hvorefter hun tog det med sig hjem. Og nu tilhører det altså mig, og man kan komme ind på udstillingen her, og man kan lige få lov at røre ved det. Bare lige sådan lidt, man skal ikke stå og rave på det. Udstillingen Køn på scenen, Teater til tiden, den kan opleves her på Museet Køn frem til den 30. september i museets åbningstid, som er hver dag fra kl. 10 til kl. 17.